Endelig har vi fået det dejlige solskinsvejr. En af ulemperne dog ved det dejlige solskinsvejr, det er, at i hvert fald jeg, og også mange andre, begynder at knibe lidt sammen på øjnene. Derfor har vi en rigtig god idé. Det er de her Fedora-briller. Vi kalder dem cocoons. Man kan tage ud over sine egne briller, og så straks bliver det mere afslappet i ens øjne. Når man har fået dem på, så kan man trygt køre ud i sommerlandet. Man kan jo være uheldig. Tabe sine briller under bildækket er jo rigtig uheldigt. Glassene er anti-ris. Stellet er utrolig fleksibelt. Falder glasset ud med sådan en ulykke der, ja, så er det bare som ind at sætte det på igen. Klik, så er det på igen. Det samme gælder for sideglassene, der beskytter mod sidelyset. Så er brillen klar igen. Et utroligt slidstærkt stel. Man kan bøje stængerne, som man ønsker det. Forme det efter ens hoved. Ja, det kan jo næsten komme til at se helt sjovt ud her. Men alt sammen kan bare formes i den retning, man vil. Stellet kan holde til mange ting. Utrolige ting. Ja, jeg kom jo selv til at køre det over med min egen bil. Det er jeg ked af. Nu virker brillerne dog heldigvis igen. God sommer. Fedora-briller, der kan holde til livet. Tilbage er der bare fra lys og lup at ønske en rigtig god sommer. Husk, i løbet af sommeren, lyset er kraftigt, der er UV-stråling, især i midtertimerne. Beskyt deres øjne, bedst med cocoons, filterbrillerne eller solbrillerne fra lys og lup. Ha' en rigtig god sommer. Hasta la vista!